Jeg er på vej til en håndfuld unge i jakker, en klike ved havet. De lytter til heavy metal musik, fræsende guitarer og pulserende trommer, der kan overdøve selv den værste vesterhavsstorm. De kender sig selv og hinanden på de sorte læderjakker, rygmærker, nitter og langt hår. Knugende, tom, vinterblæst ligger byen Akker og putter sig bag klitterne ved høfde 90. Et sted, hvor stilheden er larmende, hvor tomrummet mellem husene springer i øjnene, med hovedgaden, kirken og tilstødende grusveje. Ingenting gror, kun en mellemting mellem marehalm og græs. Byen er præget af fiskeri, indre mission og turisme om sommeren. Men ikke alle unge drømmer om et liv som fisker eller salmesang om søndagen. Er de unges nitter og leder en protest mod forældre og samfundets krav om normalitet med villa, Volvo og Vose? Er det den gamle sang om frigørelse, om søgen efter identitet og liv i det lukkede rum mellem barn og voksen? Seemed like a touch too much, and it was much too much. I really wanna feel you, I really wanna be with you. Jeg har godt på arbejde, jeg har fedt arbejde. Det kan jeg også godt lide, men det er ikke noget, jeg tænker mig resten af livet. Når jeg kommer hjem fra arbejde, så går jeg ud i bad, og så giver jeg mig til at synge, og så går jeg ind, og så sætter jeg en fed plade på, eller sætter jeg en bånd i, og så hører jeg noget heavy metal, så lige... Så kommer jeg lige af med alt det, der jeg har gået ind i mig selv med hele dagen, ikke? Så kommer det ligesom ud, ikke? Ligesom at du går på arbejde, så... Jeg har selvfølgelig... En, han siger til mig, kan du ikke lige gøre det? Det er helt i orden. Kan du ikke også lige gøre det? Men alligevel, sådan du kommer hjem, åh, fed, man. Nu har jeg fandme ikke nogen til at gå og sige til mig, nu skal du lige gøre det, hva'? Så sad du derned. Så hører du musik. Du er fri. Du gør, hvad der passer. Næsten. Hvad gør musikken ved dig? Hvad gør badet ved dig? Den løfter mig op fra den. Nu når man har været på arbejde, pisse træt, du kommer hjem, og du... Måske du har haft en god dag på arbejde, eller også så har du haft en dårlig. Men så kommer du hjem, og så sætter du noget musik på, og så får du det meget bedre. Jeg ved ikke, hvad det gør ved en, men man får det pisse godt af. Hvordan har du det sådan, når du... Nu holder du fri og har været i bad, og så videre. Hvad kan du så få tiden til at gå med... Ja, vi spiller kort, eller også så får vi en 2-3 øl, eller også så... Ja, herude, der er jo ikke skid at lave. Så fortæller vi vits, eller også så tager vi en tur til Skagen en nat, og bruger alle vores penge. Eller også så tager vi til Aarhus søndag nat, og så... Ja, du er ellers larm. Ikke en skid, går ud og ser, om der er noget at se på derude. Der er jo aldrig en skid alligevel, men man gør alligevel. Er det kedeligt? Ja, kedeligt. Det kan man godt sige, det er ens egen skyld, men det er jo fandme... Ja, okay, det er ens egen skyld. Men nej, fandme nej, det... Det er simpelthen så kedeligt herude i Akker. Så selvom man går ud og laver noget skæg, går ned til stranden og spiller med en frisbee, står en halv meter sne ned på stranden, går ned og spiller frisbee, det er selvfølgelig skæg. Men der kommer fandme ikke nogen gående og spørger, hey, kan vi ikke lige være med til den frisbee? Og så tager vi lige en firkant, og så spiller vi frisbee, ikke? Så nogen er sgu ikke herude. De er, dem der bor herude, de er ikke med på noget sjov. I'm expecting the end of my time.
Marie og Maria, 16 år, drømme, liv. Om onsdagen er der skrækfilm på hjemmevideoen, skolen, pligter. Og Martin på 17, skolen hang ham ud af halsen. Han arbejder, har lejet en lejlighed sammen med Michael. De spiller kort, drikker et par øl, lytter til heavy metal. Fantasi. Allan, fiskersøn på 18, arbejder som fiskepakker om natten i Hanstholm. Foran stereoanlægget med de enorme højtalere, fylder han kroppen med heavy metal, energi, liv i et andet lukket rum. Hvad synes I egentlig om at være unge i Akker? Ej, det går lidt kedeligt, så vi har ikke noget sted at gå hen. Og vi kan flippe ud og larme alt det, vi gider. Vi kan godt besøge hinanden, men det er jo så meget sjovt, ikke? Når vi meget rigtig larme alt det. Hvad gør I så? Ja, vi besøger hinanden. I er sammen altid, I to? Uafbrudt. Slynge veninder? Ja, det er jo, hvad man kan kalde. Hvad får I så tiden til at gå med, når I er sammen? Vi ser enten her ude Marie, eller også ser hjemme med at høre musik. Eller også så går vi ture. Hvad, når I nu sidder på værelset, så kan I jo sidde her i flere timer jo, når skolen er forbi. Jo, men vi har jo også lejes. Hvad for nogle bøger læser I? Åh, det lyst kærlighed, så mand. Jeg kan også godt lige løse en cowboyblå. Okay. Det er simpelthen så kedeligt. Det er, der sker en skid her. Og hvis vi går en tube, og vi mødt vind til der, så gør vi jo heldige at sige, at tog bikler at køre forbi. Det er simpelthen så få mennesker derude. Modsætning til sommer, der er simpelthen mange turister. Det er bare skaser. Jo, når vi ser her i arkivet, så får man altså sådan trang til at spise hele tiden. Når man ikke har noget gist, så føler man sig sult. Man kan ikke forklare. Ja, det er bare for at stå og tikke ihjel. Så er vi ihjel. Hvad hedder I så? Kage. Alting fedt. Det er bare det. Jeg kan også finde ud af at tage en ostermel.
godt sige, at alle jer, der lytter heavy metal her i byen, I er i sådan en klike. Hvad giver det at gå i det der samme tøj og det lange hår? Altså, det giver en vis form for selvtillid og sådan, fordi vi er ligesom alle andre folk, og vi er ligesom skilt os ud fra en anden gruppe, og sådan, vi laver nogle egne ting og sådan, og hører noget andet musik. Vi er meget forskellige fra andre, der kan lide sådan at måske disco og rock, mindre rock, sådan. Dem alle, de finder jo ting, som vi prøver at efterligne, og ligesom det er jo dem, vi ser op til, vi prøver at sådan efterligne, og så har vi også dem idoler, heavy idoler, sådan at vi prøver samme stil, samme tøj og samme hår, det er ligesom det, jeg hører med heavy metal, og have langt hår, og sådan noget nit, og sådan noget, det er også noget, jeg hører med, og sådan. Hvad vil din far for eksempel gerne have? Så fik klip med hår, og så vil man også gå ind over modetøj, vædersprog, sådan. Er det noget, der gør en ked af det, eller? Nej, det faren siger noget, det er sådan set bare for at dølle mig, sådan. Altså, det tager jeg over. Altså, I provokerer jo også jeres forældre på en eller anden måde, ikke? Ja, det er jo mere, vil du gøre det, men sådan opfatter det jo. Men er det ikke alligevel lidt det, det også drejer sig om? Jo. Nej, det er sådan lige det. Altså, vi prøver at provokere noget som helst. Vi prøver at ligesom vise, vi er levende, og vi kan lide andre ting. Vi kan gøre noget andre ting. Og jeg prøver aldrig at provokere noget, alt sådan noget. Og der er nogle os, der er sådan rigtig opslås, eller jamen, det er aldrig opslås, det er hun heller. Altså. Hvad synes I om de indremissionske? For der er også mange unge i byen, der er indremissionske, som ligesom holder sig for sig selv. Ja, det er så galt, som det har været det. Vi er noget imod. Det, jeg føler mig ligesom om, det er også noget, jeg kender. Sådan. Og det er noget, jeg provokerer. Og måske ligesom dem af os, men jeg føler ligesom om, det er også en anden form. Det er ligesom os. Vi er også en anden gruppe, og det er ligesom, vi prøver at vise, vi er noget andet nu, men de prøver jo også at vise, vi er noget andet nu, men måske på samme måde. Jeg er ved at lave en rygmærk. Rygmærker til jakker? Ja, for eksempel til en vest, eller sådan, til en lædervest, eller kogervest, det er nu, hvor folk de har. Hvorfor? Ja, det er for, altså, man skal have noget, for eksempel skal man nu til koncert, eller noget, så skal folk, de skal se, hvor man kan lide. Eller hvis nogen bare, man skal ud i by her og vise, at man er heavy. Eller heavy metal freak, eller hvad nu man skal kalde. Jeg gør altså, fordi jeg kan lide at være, og folk, de kan se, at jeg tilhører en bestemt gruppe af mennesker. Det er jo faktisk dig, der har malet de fleste af de rygmærker, der går rundt her i jakker. Ja. Jeg ser, du har også et mærke nede under den, du er ved at lave. Hvad er det for noget? Det er noget forskel, ja. Er det noget andet? Ja, det er noget til en puderbetræk til en fisk avler malt hans hund. Så tør jeg godt, at jeg kunne lave en til ham. Der er forskel, eller der er sådan en stor forskel fra pudebetræk og så til rygmærker. Ja, det er altså godt nok det. Men altså, jeg maler, hvor nogle folk de vil have. Det er den her. Jeg må ikke gå ikke fra min mor. Hvordan kan det være? Det er jo en lille hun tøvs til at sige, måske beskidt eller redt derude, eller en eller anden ting, og så den bukser. Det er jo det er, fordi de siger så stram, eller det er, fordi det er sådan stof, eller hvad det er. Altså leopardbukser? Ja. De, er måske lidt, de sidder måske lidt for stramt på dig, sådan. Ja, jo, ja. Det er det, hun tøvs. Tror du, det er, fordi hun synes, det kan virke provokerende at have sådan noget tøj på i en lille by som Akker? Ja, for det er jo manden, det gør. Hvorfor har I det her tøj på, når I går ud? For du har det vel på alligevel en gang imellem. Ja, det sker.
Ligesom Anne-Marie, jo. Ja. Hvad siger din mor til det tøj, du går i, Anne-Marie? Hun sagde, at når til på nær, når vi skal til Ikkeby. Altså, jeg skal med dem til familiebesøgelserne. Så mener hun altså, at strikken kjort. Men nu har du også pænt tøj på i dag. Men der er altså også nogle gange, du går sådan i sådan leopardbukser og vest og sådan noget. Ja, det sker fredag og lørdag. Fredag og lørdag? Ja. Det er festtøjet? Ja, for mig. Jeg tror, det er svært for mig, at lige pludselig så er vi til at frigøre os. At vi vil selv bestemme en hel masse ting. Og vi går imod dem, vi gør lige hvad de siger, og vi tager sig sammen som dem. Mm. Det kan de nok ikke rigtig forstå. Hvorfor tror du ikke, de kan forstå det? Nej, fordi det er jo så langt siden, vi er sådan nogle små englebasser. Så det må mor strække. Vi vil altid rende i røver. Jeg rende i røven af hvem? Af vores forældre. Men lige pludselig nu, så er vi faktisk altså mor hjem, og det klarer de også. Hvad vil de gerne have af jer? Er de sidder hjemme og ser fjernsyn sammen med dem, eller? Nej, det tror jeg som land, de vil. Ja, så vil de have tørske jo mærkeligt. Men hvad er de bange for, at I skal gå ud og få nogle børn i for tidligt, eller hvad? Ja, det tror jeg i hvert fald. Det ved jeg også, de er. Ja, dengang jeg skulle have p-piller, så gik jeg selv op til datter. Ville have dem. Uden min mor, hun vidste. Men så spurgte hun mig om, jeg havde fået p-piller, fordi jeg begyndte at se tykke ud. Men jeg ville altså hellere være sådan lidt tyk, end jeg ville være tyk her, så. Altså, der var du alligevel stærk og gjorde det, som du synes var rigtigt at gøre. Det blev jeg nødt til. Hvad sagde din mor til det, så accepterede hun det? Ja, hun så mig videre. Tror du også, at hun havde en eller anden fornemmelse af, at nu var du altså alligevel blevet voksen, fordi du gjorde sådan noget? Det ved jeg. Det gør jeg godt over. Hvad med dig og prævention? Ja, det var lige før min mor, hun skulle med op til et dårligt, for jeg skulle op og have p-pill. Det var en dag, jeg sad hjemme og løste en avis der. Selvom der ånden sad, at det løste hjemme. Så kom Richard så. Skal du også snart til at have p-pill? Og jeg så gemte med brød en avis. Au, det kunne godt være. Men det var altså en helt anden situation. Der var det din mor, der... Ja, hun var altså med, så rejde, før jeg skulle blive gravid. Så jeg skulle bare have en p-pill, og det skulle være nu. Mm. Men der er en ting, jeg ikke kan forstå, Anne-Marie, det er, at du er meget stærk, når det handler om at få nogle p-piller. Men når det handler om at gå i det tøj, du har lyst til, og i de bukser, de stramme leopardbukser, så føjer du din mor. Hvordan gør jeg altid. Pigerne, Karsten og Heine og de andre, Martin, Allan, Kliken. Et frirum, som voksne ikke kender og ikke har i gang sat. Et lukket rum. Rygmærkerne som et fælles skjold mod en omverden, man samtidig er en del af. Marias mor Linda. De voksne hører også med i billedet. Hun er hårdt arbejdende slagteriarbejder. Var ung i begyndelsen af 60'erne. Lyttede til rock'n'roll, Elvis og Otto Brandenborg. Og så er der de andre, de missionske unge, Hanne og Anne Mette fra Akkers drengekor, Jesus, troen, frelsen. Kom ind, du med til himlen.
Ja, det der er vigtigt for os, det er jo altså Jesus. Fordi at det er ham, vi tror over ham, at vi har fået en som var personlig frelse. Hvad med andre? Ja, altså, folk de gemmer sig tit bag noget. Der er nogen, der klæder sig ud med læderjakker og med mærker og alt sådan noget. Og ligesom de vil gemme sig, ligesom de er bange for at vise hvor den, deres egentlige jeg. Ligesom de er noget, de skal have og beskytte dem med. Og det synes jeg, at det kan godt være, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. det er noget, vi vil prøve på, og jeg vil ikke gemme os. Vi vil virkelig fortælle folk, hvordan det er, ikke også? Hvor godt det er at høre ham til. Vi vil ikke gemme os bag noget. Hvis man sådan kigger udefra, så kan I vel også godt gemme jer bag Jesus, kan I ikke? Det håber jeg ikke, man ser. Man kan få hjælp af Jesus. Altså har han hjælp os med alt muligt, hvis vi vil komme til ham. Og derfor tror jeg, at man kan sige, at man gemmer sig bag ved ham. Jeg har hørt, at indre missionske unge i Akker, de drikker ikke øl, og de går ikke til dans, bal, og de går måske heller ikke i seng med hinanden, før de er blevet gift. Nej, det er jo ikke nok. Sådan, altså, det gør indre missionen i Akker i hvert fald. Altså ungdom, altså, nej, det gør de, men ja, det er jo ikke nok. Hvorfor gør I ikke det? Altså, det, at der står for eksempel det med at gå i seng, før man er givet, det står i Bibel, at det gør man af, fordi man bliver et kød, i det man bliver givet, eller hvad man siger. Men altså, det der med øl, og det med kort og sådan noget, det er jo op til en, det er det med en søn, det er op til en selv. Kan du mærke, at, eller mærke, det lyder dumt for dig måske, men altså, man kan føle, at om det er godt, om du har Jesus med dig, når du gør det der. Hvis du kan danse, og hvis du kan drikke øl, så har du Jesus med, så skal du have Jesus med, men hvis du ikke kan det, så skal du ikke gøre det, for det er forkert så. Det er forkert. Mener du dermed, at hvis man drikker sig fuld, så kan man miste troen og gøre nogle ting, som man måske ikke ville have gjort, hvis man var ædru? Ja. Vil du være bange for at gå hen på diskoteket og drikke sig fuld, og så gøre og sige nogle ting? Jamen, jeg vil ikke gøre det. Jeg vil ikke være bange for det, fordi det vil jeg ikke gøre. Fordi det kunne jeg kunne ikke. Jeg vil ikke føle mig. Det vil jeg ikke føle mig hjemme deroppe, og jeg vil ikke føle, at jeg kunne have Jesus med, hvis jeg satte mig og drak mig fuld. Allan, når jeg ser på dig, så tænker jeg på noget voldsomt. Du signalerer noget aggressivt, når du faktisk sidder i det her sortlæder og nitter. Jeg tog sig selv, for jeg tog sig altså det smarteste tøj, man kan få, det er, når jeg bare det er læder. Altså, nu køber jeg selv mig et læder tøj, fordi det er dejligt at gå i. Ja, det er selvfølgelig også, når jeg gør med dem forbilleder, man har sådan i forskellige grupper. Altså, nu hører jeg mere sådan hardcore metal eller sådan noget, og det dem der spiller i dem grupper, og det er simpelthen dem, der ser værst ud, man kan, altså, sådan, som man vil sige, altså. Som jeg til forældre vil sige om. Hvorfor gælder det om at se provokerende ud? Altså, hvis nu er jeg for eksempel køber en plade, så siger man også, man tigger over for at se, om den ser godt ud foran. Så kigger jeg lige på, hvis der er nogle billeder af mig. Og jo vildere de ser ud, jo bare jeg er, altså. Hvorfor det? Det er fordi, jeg sidder mere kolde ord. Og det, ja, dem ting kan altså sige over, hvad det er for noget. Er det noget med, at det giver en selvfølelse? For eksempel, nu nævnte du forældre før. Selvfølelse? Jeg tænker på at gøre noget, som forældre måske ikke bryder sig om. Er der sådan lidt provokation i det? Ja, det tror jeg. Jeg tror, der er meget provokation i sådan noget, som er heavy metal. Hvad siger forældrene til sådan noget? De sagde, det er en larm, og det er en tossehoved, og jeg ved alt muligt. Hvordan kan det være? Er det fordi, de ikke kan forstå det? Ja, det er en generation for. De er en generation for gammel. Hvad med dine forældre? Kan de forstå det? Nej. Hvad siger de til dig? De sagde en alarm. Jamen, jeg må godt spille høv, altså. Det må jeg godt, hvis jeg vil. Men bare noget nu, der ser jeg udenfor.
Michael, hvornår gik du egentlig ud af skolen? Det gjorde jeg i 9. klasse. Altså, ja, jeg er fortsat i 9. klasse. Så jeg fik 2 advarsler. Så det sidste halvår i 9. klasse, der arbejder jeg op ved en tømrerfirma. Det er der, du er lærer nu? Der er jeg lærer nu. Hvorfor fik du advarsler i skolen? Det var for at lave lidt ballade. Hvorfor lavede ballade? Det var simpelthen for, at det var lidt kedeligt. Hvorfor er det kedeligt i din skole? Hvad er der galt med den? Det er jo det samme hele tiden. Hvordan? Ja, altså, ind til dansk, ind til regning, altså. Det er det samme hele tiden. Jeg er ikke i skole, da jeg har haft 10. klasse. Og det var skært at gå i skole, men jeg fandt mig ikke. Jeg tror ikke, jeg er lavet til at sidde på min røv, og så høre på en åndssvag lærer, der står der og skråler som en åndssvag. Og jeg, de lærer, jeg har haft, dem jeg aldrig nogensinde kom ud af med. Jeg fandt mig ikke en. Hvorfor ikke? Fordi alle de lærer, jeg har haft, de har været åndssvag, eller så har jeg været åndssvag. Det er nok okay, lige meget tilbage i tid. Du ved, hvis en lærer, han sagde en ud, og så siger han, og ham der, han er fandme røv, ham skal jeg lige huske at holde ned. Og så bliver man fandme holdt ned, og så bliver man sur, og så er jeg først, man begynder at lave problemer. Og så er det fandme lærerens skyld, så er sgu ikke ens egen skyld, at man kommer ud i noget lort og begynder at sidde og skrige op til læreren, han skal fandme holde sin kæft, og han skal fandme ikke komme her og bestemme over mig, det har han fandme ikke ret til, og sådan en pis. Jamen, hvis nu lærer kigger dig ud, så er det vel også din egen skyld, ikke? Hvis nu du havde været en ordentlig dreng. Ja. Hvad så? Ja, okay, selvfølgelig laver man et problem, men der skal heller ingen ske i skolen med at sidde på sin røv. Okay, der er nogen gang. De kan sidde på deres røv 10 år i skolen, men det kan jeg fandme ikke finde ud af. Hvorfor kan du ikke det? Det er fordi, jeg tror ikke, jeg er lavet til at sidde på min røv. Men er det ikke vigtigt at lære noget? Og lære nogle helt vigtige ting, som skolen trods alt kan? Nå, hvis du kan regne, og du kan læse, og du kan... Okay, engelsk, tysk, ja, det ved jeg sgu ikke. Hvis du kan det, så er det sgu også i orden. Så behøver du ikke mere. Jo, det gør man selvfølgelig, hvis du lærer noget. Hvis du bare er en almindelig menneske, har lyst til at kunne arbejde som almindelig menneske, og fandme ikke tænkt at blive statsminister eller sådan noget, så er det da helt i orden bare at lære det, man skal lære, det man skal bruge. Men jeg kunne godt tænke mig at komme derop igen. Du kunne godt tænke dig at komme i skole igen? Ja. Hvorfor? Jo, det var egentlig sket. Vi havde jo sjovt om. Hvordan havde man det sjovt? Ja, man kunne jo alt. Man kunne gøre alt, hvad man ville? Ja. Altså, det kunne vi alt. Det gjorde vi bare. Det er altså ikke for at lære noget, du vil i skole igen. Det er for at have det sjovt. Ja. Jamen, det er sgu fedt, at jeg fik arbejde og komme i lære. Når du synes, det er sjovere egentlig at gå i skole, bare for at have det sjovt, er det så fordi, at det er sværere at komme ud af skolen og arbejde, og sådan, livet er hårdere på en eller anden måde, uden for skolen? Nej, det ved jeg sgu. Det er også for at komme ud og tjene nogle penge. Men jeg kan også godt lide det arbejde, jeg har. Det har jeg tænkt mig lige fra begyndelsen. Og tømmer. Men det er jo det, man får at vide i skolen. Du skal lære noget, og du skal blive til noget, og du skal få dig en uddannelse. Ja, men okay, den er der nogen, der hopper på, ikke? Så andre, der ikke gør. For jeg gider sgu ikke sidde på min røv i 5 år mere for at blive et eller andet større, blive ingeniør, eller sidde som en fed forretningsmand, sidde på sin røv og skrive papir hele dagen. Det gider jeg sgu i hvert fald ikke. Så vil jeg sgu hellere ud og lave noget. Hvad gider du? Jeg vil ud og lave noget. Linda, hvordan så du egentlig ud, dengang du var på Marias alder? Ja, i 60'erne. Ja, altså, til tider, der synes vi, at vi så godt ud. Hvordan så vi ud? Ja, vi havde jo højt hår, torperet hår. Det var det, der så ud, som om man havde franskbrød i håret. Ja, det var også lige før, man godt kunne tænke sig at gøre med franskbrød. Så havde vi jo pæne kjoler og strutskørt og... Til hverdag også? Nej, det er til hverdag. Kun når vi skulle være fine. Til bal og sådan noget? Ja. Og i byen i det hele taget. Har du aldrig haft et par stramme cowboybukser på? For det var jo også moderne dengang. Jo. Også nogen så stramme, så når der regn, så måtte de klemmes. Det var jeg altså. Hvad sagde dine forældre så til de stramme cowboybukser? Ja, mor hun klemte dem der, men det var hun er nødt til. Men mor tødte også, det var forfærdeligt. Det tødte hun, men altså vi gjorde det også.
Og selvom jeres forældre var imod det? Ja. Men Maria, hun fortæller jo mig, at du ikke vil have, at hun går i stramme leopardbukser. Nej, og hvorfor ikke? Det vil altså... Hvorfor ikke det? Nej, for det er provokerende, og det... Nej, det vil altså have, så længe jeg kan bestemme det. Bare lidt. Hvad så? Hun har også sådan en kobbervest. Den har du gjort et eller andet ved et par gange. Det var nu Martins. Nå. Men det er simpelthen ikke skraldespand to gange. Hun er blevet hævnet op igen. Hvorfor det? Ja, for det er jo altså, at I sådan går. Det er provokerende. Det er bare for at vise. For der er ingen, der skal blive med ind, at de to, det er pænt set. Men tror du ikke selv, du var lidt provokerende, dengang du havde tuperet hår? Jeg kan overhovedet ikke få at stille mig, men altså... Det kan da godt være. Nej, men det her er alle da. Det her, det er da bare sådan en sling. Er det noget med, at man tænker på, hvad naboerne siger, eller hvad? Ja, også det. Det tror jeg nok også. Det tror jeg det betyder nok. Noget? Ja. Det kan vi sådan vist godt indrømme. Hvad siger du? Men det er derfor det hjemme, jeg tror, der, hvor børn, de er værre end en nabos børn. Det er derfor det. Men det tænker han altså på, trods alt. Hvad siger du til, at du hører, at din mor, hun har gået i så stramme bukser, der skulle klippes af? Det var kun et par, og det var nogen, der blev foræret. Lige så gerne forstår, hvorfor hun forbyder med at gå i leopardbukser. Nej. Det er generationskløften, vi sidder herover for. Det er lidt af... Det er også det pænt nu. Ja, ellers vil du lade gå med. Hvorfor er der den her underlige kløft mellem generationer, som egentlig kører på sådan nogle helt... banale ting som tøj? Ja, det ved jeg. Det ved jeg ikke. Ja, det er jo da en billig ting, sådan set. Men det er jo da altså her. Det er fordi, du er et vant her. Ja, det kan godt være. Du kan vente til, at nu vi går i sådan et grej. Du kan forstå, for at du lige skal bare vente til. Sådan bliver det frem, og det tror jeg. Nej, det tror jeg nu er. Hvordan tror du, det er at være Maria? Jeg ved ikke, hvor der er indtryk over Maria. Hun tror, det er dejligt. Jeg vil ret gerne være 16 år i dag. Hvorfor ikke det? Nej. Jeg ved ikke, hvorfor, men det vil jeg. Jeg tror, det må være svært, både på den ene og den anden måde. Heavy metal er rå, rendyrket, brutal rock, der nydes bedst for fuld lydstyrke. Det bærende element, trummen, kører en konstant pulserende rytme under guitarens nervefræsende gentagelse af korte melodistumper. Metalrockerne, fans og musikere klæder sig i læder, sømbeslåede læder, rimme med blanke spænder og lange støvler. Pladeomslagene er rent tegneserier med svær, kranier, kriger og en pågående forherligelse af maskulin kraft. Men trækker man symbolerne fra og sætter ørerne ned i pladens riller, så brug øregangenes lakmusprøve. Synes du, musikken er for høj? Er du alt for voksen og alt for gammel?
Martin, hvad handler livet om for dig? Livet? Heavy metal og sådan der stikker til et pissefedt land, hvor der er en masse damer og heavy metal. Det kunne være fedt. Så fordi jeg har ikke tænkt mig at leve livet sådan, som at... Som at sidde gå på arbejde og være jord, beton eller muropasser, det har jeg fandme ikke tænkt mig resten af mit liv. Så vil jeg fandme ud og prøve noget i stedet for. Der er sgu ikke meget sport i at være det resten af sit liv. Ud og opnå noget. Det kan godt være, at jeg går måske lære som murer, hvis jeg kan komme. Men så er det så er ikke noget, jeg har tænkt mig at blive resten af mit liv, gå og klasse sten på sten eller hvad fanden det er. Det har jeg ikke tænkt mig. Men nej, som jeg sagde, jeg skal ud og opnå noget. Tag til Gran Canaria eller et eller andet fedt sted. Så læg der nede i solen og hør noget heavy metal eller sådan. For søde piger. Det koster jo penge sådan noget. Ja, penge. Hvad er penge? Det er jo ingen skid værd. Jeg vil hellere have godt, ingen penge her. Og så ingen penge her, end jeg vil have elendig, og så en helvedes masse penge. Hvordan vil du få den drøm opfyldt? Ja, det lyder åndssvagt, men jeg vil godt tænke mig at være verdensmester i boksning. Verdensmester i boksning? Ja, verdensmester. Det kan være fedt. Men det kan du ikke bare blive. Nej, men nu flytter vi til Hurup her, så begynder jeg at gå til boksning igen. Så håber jeg, der sker et eller andet. Men der er stadigvæk langt fra Hurup til Gran Canaria. Nå ja, men for fanden, man. Nu skal du lige... Ja, man skal lige komme lidt ovenpå igen. Og så en dag, så tager du til København, så finder du en, der sejler... Karibisk øer, eller et eller andet sted hen, så tager du med dem, og så får du en flybillet betalt tilbage, og så arbejder du ombord, så kan du blive dernede, man. Så kan du arbejde for fædrene, ikke? Så bliver du nede bare her fedt. Det er noget, fædrene går her. Ja, og så, ja, ja det kunne simpelthen bare være fedt. Så bare, ja, afsted.